musik udvisker aldersforskellen. Du kan sagtens være 10 og 25 og have en god oplevelse sammen. Og være på lige fod. Avantgarden er en alternativ garde, hvor vi spiller samba. Vi har artister, blæsere, og vi gør meget ud af at skabe liv i gaderne. Det er helt klart, når du har været i sådan en garde i mange år, så lærer du at tage omsorg for de mindste, træk dem med op og give dem et boost. Men jeg synes bare, at det er klart, hvis du ikke er en begejstret leder eller en begejstret lærer, så smitter det lynhurtigt af. Altså, du bliver nødt til selv at have den der begejstring med. Når man kommer ud og spiller med det her, når man optræder for tusindvis af mennesker og kan se de glade ansigter, når du kommer igennem en by med et optog, man skal bare fyre den af, og så finder man ud af, at jeg kan sgu noget.